Velfærdsministeriet her. Ser du nogle trusler her i den danske velfærdsstat? Ikke umiddelbart. Nej. Hvad vil du sige til, hvis vi skulle betale mere i skat? Vil det forbedre velfærdsstaten, så du ikke skulle betale forsikring, for eksempel? Altså, man kan sige, at spørgsmålet om det er en forbedring kommer jo lidt an på, hvad de penge skal bruges til. Ja. Jeg synes, det er nødvendigt i forhold til forsikringer, det ved jeg ikke rigtigt. Hvordan synes du, staten håndterer det lige i øjeblikket med skatten? Altså, skatteniveauet, eller hvad tænker du på? Altså, bruger de deres penge ordentligt? Det er jo svært at være helt sikker på, selvfølgelig. Men ja, det er det store hele. Så tror jeg egentlig, at de gør det meget godt. Yes. Vil du så synes om, at hvis vi ikke betaler særlig meget skat, og så skulle betale for at gå til læge for eksempel, eller gå på sygehus, det vil du synes om det her? Nej, det synes jeg ikke, der er nogen grund til at lave op på. Nej. Så du er glad for den danske velfærdsstat? Ja, det er store hele, som den er nu. Ja. Det var et stort spørgsmål. Det kan man jo reelt snakke om i dagvis. Ja. Men sådan meget kort fortalt, hvis man ser på den danske velfærdsstat, så bruger vi jo rigtig mange penge, fordi at vi er det, der hedder et rigt samfund. Ja. Men vi er ved at komme under pres, fordi at vi har fået presset vores lønninger så højt op, for at vi skal kunne betale så meget skat. Og det gør, at vi nu oplever, at når med det EU's åbne grænser og alt det der, så kommer der udenlandsk arbejdskraft op, som er i stand til at arbejde for en billigere penge. Ja. Fordi de kræver ikke så meget. Vi er blevet en lille bitte smule forventet, fordi vi skal have Volvo, Villa og Vose og alt det der. Så det er lidt på vej den forkerte vej. Så du synes ikke så godt om den danske velfærdsstat? Jo, jeg er tilhænger af velfærdsstaten, men jeg er også tilhænger af, at man bliver nødt til at se på, om ikke man kan ændre lidt på præmisserne, sådan så at vi kan blive mere konkurrencedygtige. Så du vil faktisk ikke betale mere i skat? Nej, jeg synes, at med den skat, jeg betaler, der synes jeg faktisk, at der er vi nået smertepunktet. Ja, så du men jeg er så til gengæld godt klar over, at man sagtens inden for de økonomiske rammer, som regeringen har og arbejder ud fra, vil være i stand til at spare nogle penge. Ja. Der bliver brugt rigtig mange penge på noget stavs. Og jeg ryger ikke den der med indvandrerdebatten og alt det der, fordi at vi skal alligevel bruge noget arbejdskraft. Vi skal bare sætte dem til at lave noget. Var det bare det? Ja. Super. Mange tak. Så vil jeg fise over. Folk skulle betale for at låne bøger. Jeg tror, det vil være rigtig, rigtig skidt. Fordi det vil have en meget stor social slagside. Det er sådan, at biblioteket ifølge loven skal være åbent og tilgængeligt for alle. Og det er en af de mest grundlæggende demokratiske støtter, vi har i vores samfund, både for tilegnelsen af almen viden og oplevelser, men også for studerende og for folk på efteruddannelse, folk der bare gerne vil være klogere. Og de der modeller for, om det skulle koste penge, det har været frem mange gange. Man skulle betale per bog, man låner. Der er jo nogle politikere, som synes, at det kan man da sagtens have råd til at betale en 10'er per bog. Det kan man også, hvis man måske låner en i kvartalet. Men der er jo altså også mange, som for eksempel studerende, som skal bruge 30 bøger til et projekt, og har man lige råd til det på SU. Så jeg synes, det vil være rigtig, rigtig skidt. Det vil også betyde, at man tager ikke en bog med hjem bare af nysgerrighed, fordi så skal man være helt sikker på, at man skal bruge den. Altså når der først kommer penge i det, så kommer nogle helt andre vinkler på. Så det vil være skidt både af hensyn til den demokratiske lige adgang til information, men også for hvad skal man sige, biblioteket skal jo pire folks nysgerrighed efter at tilegne sig noget mere viden og noget flere oplevelser. Og alt det vil man tage for langt de fleste. I år 2014 brugte Danmark 87 kroner per indbygger på bøger og materialer og sådan noget. Hvis vi skulle betale for at låne bøger, ville det så øge biblioteket eller reducere bibliotekets udlån? Det har jeg ikke svaret på. Jeg tror, det vil reducere udlån rigtig, rigtig meget. Ja. Men tror du også det på ældre ting? Nu tænker du meget mere på de unge. Men... Jamen, det gælder sådan set alle. Okay.
alle. Ja. Altså, der er selvfølgelig en stor gruppe velbjergede middelklasse borgere, som bruger biblioteket rigtig meget. Men vi ved jo alle sammen, hvordan det er, når man skal betale for et eller andet, så tænker man så om en ekstra gang. Har jeg nu brug for det her? Ja. Vi kan også se det, når altså, den der 10'er, det koster for at aflevere for sent. Der er nogen, som bliver så irriteret over det, så de vil stå og diskutere, om det er rimeligt, eller om det nu er et bibliotekssystem, der egentlig fungerer forkert. Ikke? Og andre, de betaler raskvæk 200 kroner i bøde, fordi når det er deres egen skole. De kunne bare huske det, ikke? Det vil ramme rigtig, rigtig skidt, og det vil især ramme dem, som ikke har særlig mange penge, som er nødt til at overveje rigtig grundigt, om de har brug for at låne den her bog eller ej. Ja.